for at vide, om I går videre? Regner du selv med at komme videre, helt ærligt? Nej, vel, det kan jeg godt sige. Er du klar over, at der kommer til at være TV-chef, og der kommer til at tage på dig, bare fordi du er model? Er du klar? Er du villig til det? Det kan være en eller anden fed, overvægtig mand fra metronom, der står og græmser dig på røven. Det er da ikke særlig rart. Jeg kan jo bare håbe, ikke? Det tager sin tid, det her. Så er det min tur. Men da, hvor svært er det at være model? Det kan da ikke være særlig svært. Prøv at se din næsebor. De er jo selv ikke store nok til at snive coke, jo. Gå hjem nu. Jeg har i hvert fald højden til at være model. Så minimum 1,80. Minimum 1,80 for herrerne, og 1,70 for pigerne. Og en IQ på hvad? 10? Ej, så man behøver ikke være dum for at være model. Nej, men det hjælper ikke. Du bliver ikke model. Undskyld, fru. Modelkonkurrencen, det er den vej der. Bare nu. Hvad vil du gerne reklamere for? Ja, nej, jeg skal ikke have bulimi. Eller kan jeg ikke sige. Nej, det havde jeg ikke ligefrem tænkt mig. Silikonebryst, har du overvejet det? Nej. Karriere. Inden man ved, så er man forberedt en eller anden kateter på en eller anden fransk værtshus, som bliver prompet af fem fyre, der hedder Pierre. Det er sgu da ikke særlig fedt, bare fordi man gerne vil have været model. Dette er en meddelelse til alle, som står i køen. Alle jer under 1,80, gå hjem nu. I er alt for små. Også hende, den rødhårede, du ligner lort.